Står her med Jeppe Solgaard, der bliver kåret til kampens spiller i en rigtig, rigtig spændende 1-0 kamp på hjemmebane her imod rækkens nummer 2, Tauborg. Jeppe, meget, meget nervepirrende for os tilskuere at stå og kigge på udefra. Kan du forklare lidt om, hvordan det var at spille den? Jamen, det var en rigtig intens kamp, og vi vidste godt, at det ville blive en rigtig, rigtig svær kamp. Og, altså, jeg synes egentlig, at vi forsøger at lægge det pres, som vi skal på hjemmebane. Og der er rigtig, rigtig mange tilskuere, som hjælper os rigtig godt på vej. Men det er klart, at da vi så får scoret til 1-0, så synes jeg egentlig, at vi trækker os lidt ned og får ikke helt lagt det pres, som vi har været så gode til. Men en utrolig, utrolig vigtig sejr i forhold til førstepladsen. Ja, du bliver kort til kampens spiller efter en rigtig, rigtig god præstation derinde på venstre kanten. Kan du forklare lidt om, hvordan du føler dit efterår, det har været, og så toppe af med den kamp her på hjemmebane også? Jeg synes egentlig, jeg har haft et meget solidt efterår, hvor det er, at jeg har forsøgt at gøre det så godt som overhovedet muligt. Men jeg synes også i takt med, at det har fungeret rigtig godt på holdet, at vi alle sammen har spillet utrolig godt. Og det har også været med til at udvikle mig personligt, at vi har gjort det så godt, som vi nu har. Ja, så til allersidst. Rigtig, rigtig god stemning fra tilskuerne i dag her efter kampen, både under og efter. Og I over at sige tak iblandt spillerne. Kan du forklare lidt om tilskuernes præstation i dag? Ja, det var pissefedt. Det var rigtig sjovt, at der var så mange mennesker og sådan, og det... Altså, det kan vi kun opfordre til næste halvdel af sæsonen, når vi får nogle hjemmebanekampe, at der kommer lige så mange folk på lægterne, fordi det gør bare, at man som spiller lige får 10% ekstra. Super. Så lykke med. Ja, tak skal du have.